Line, ved du, hvor man kan blive blind af? Drik finsprit. Drik finsprit, mm-hmm. Få en gaffel i øjet. Ved du, hvad man mere kan blive blind af? At få en grim baby. Det er rigtigt. Har I nogensinde oplevet folk, der har fået en grim baby? De opdager det ikke. De kan stå ved siden af og sige, det er så lille Oliver. Er han ikke dejlig? Jesus fucking... Hvad er det? Hvornår den landede? Hvornår skal den hjem igen? Få den væk. Det er en af grundene til, at jeg er bange for at få baby. Jeg er bange for at få den grimme baby og ikke opdage det. Fordi så er der hele den der pinhedsfaktor i det, ikke? Hvis bare man er klar over det, så kan man være sådan lidt kæk omkring det. Ikke? Familien kommer og siger, må vi se den lille ny? Og jeg siger, ja. Men det er kun dem over 16, der får lov at komme ind. Fordi... Jeg kunne godt tænke mig bare en gang i mit liv at opleve et forældrepar til en grim baby, der bare stod ved det. Bare sagde, ja, det er så lille Gabriel. Jeg ved ikke, hvad fanden der gik galt. Prøv at se, er han ikke sjov? Han ligner Måns Glistrup i skala 1-8, det hele tiden. Jeg tror sgu, at han vender forkert i øvrigt. Skulle have set inde på fødeklinikken. Det var lige før, vi smed ham ud og beholdt moderkagen. Vi kunne ikke lige... Så slog vi dem begge to og beholdt den, der skreg. Så... Jeg tror, det er en eller anden form for fornægtelse. Folk, de kigger på deres egen baby, bare helt lamslået og tænker... Ej, fuck det. Det er sikkert bare sådan et eller andet mælkehoved. Det falder af om nogle år, og så vokser det rigtigt ud.